इसके साथ साथ खूबसूरत बर्मा में जो खराब कर रहा है आवाज कर रहा है Kan I forestille jer det? Det er det, de går igen i mig. Til at gøre opmærksom på, hvad forældrene og folket. Bismillahirrahmanirrahim. I Allahs navn, den mest nådige og den mest barmhjertige. Michael Hart, som var en orientalist og som var en ikke-muslim, han skrev en bog, som hed Hver eneste dag, kig på det her menneske. Det er der for Rohingya-folket i dag, i morgen og for den kommende tid. Tak for jeres tid. Vi skal gøre noget for dem hver eneste dag, efter at vi går herfra i dag. Er I med på den? Ja! Vil I huske dem? Ja! Vil I gøre noget for dem? Ja! Jeg står her i dag for at markere, at vi er her for og være med til at støtte arrangementet. Jeg takker også dem, der står bag arrangementet, og jeg vil universiteter og så videre, så folk bliver gjort opmærksom på det her. Stop genocide! Stop genocide! Stop genocide! Stop genocide! Stop genocide! Stop genocide! Det er den forestilling, der gør, at jeg så her og taler med jer i dag. At du giver dem ziyara og synet af din profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At du giver dem forståelse for den død, de får, er den bedste død. Og du giver ære til hver, som har brug for ære. Ja Allah, at du tilgiver os alle sammen, som har sovet. Den her umma, hvis pligt var at hjælpe.